Hej, jeg tjekker lige ind her den 14. december. Der er 10 dage tilbage til juleaften, og i dag der er det bare lige sådan et kort afsnit, hvor jeg gerne lige vil tale lidt om nogle af de ting, vi laver i julen, nemlig at flette julehjerter. Det er jo sådan, at det er sådan en fællesskabsting, som vi måske laver med børn i familien, eller altså mange skoler laver jo også sådan en gang juleklip, hvor der er nogen, der sidder og fletter på hjerterne. Og det første julehjert, man kender, det er faktisk et, det H.C. Andersen har lavet. Jeg sætter lige et billede ind lige her. Det er uden hank, så det er ikke til at hænge op, men den finurlige teknik, den sidder han simpelthen og leger med i det her grønne og gule hjerte. Det er fra 1860, så vi er jo midten der i 1800-tallet, og det er der, hvor juletræet sådan lige så langsomt kommer ind i de danske stuer. Forud for det, der er der gået krammerhuse og små kurve, som man også har flettet, så teknikken findes sådan set allerede, men det her, det er det første julehjerte, der bliver flettet. Og ja, man siger jo også, at julen er hjerternes fest, så det er jo meget naturligt, at man måske sætter sig ned og prøver på at finde en mulighed her. Der har været sådan lidt intern fejde om, hvem og hvornår, fordi nordmændene blandt andet også har sådan et meget oprindeligt hjerte fra, jeg tror det er 1870'erne, undskyld. Men man kan simpelthen datere vejledningen tilbage til et dansk husflids, eller sådan nordisk husflidstidende, hvor man viste, hvordan man lavede julehjerter. Og de findes jo i mange forskellige afskygninger. Jeg har sådan prøvet at graduere dem 3 sværhedsgrader lige her, og henviser også tilbage til det afsnit, jeg lavede i juli måned med inspiration til jul, for jeg kunne nemlig ikke finde min julehjertebog. Men lad os tage dem en af gangen. Her er sværhedsgrad nummer 1. Vi kender det alle sammen. Jeg har lige vist et billede af H.C. Andersens. Det her meget simple, helt stilrene med firkanter flettet ind i et julehjerte. Det findes jo i alle mulige farvevariationer, men det er jo bare et spørgsmål om at gå ud og købe glanspapir og komme i gang og klippe sig til det. Men der findes jo også de super nemme løsninger i dag, nemlig at man tager ned i en forretning og køber det færdigt. Det kan måske nogle gange være en fordel, når man sidder med børn med store sakse, eller at man bare gerne vil spare noget tid, så man køber sådan nogle, der er stampet, så man bare kan kaste sig ud i det. Jeg har faktisk selv været i gang, det er jo mere fordi jeg faldt for farven, og det er ikke sådan helt traditionelt, det er måske lidt mere sådan anderledes, men dem her fra Søsterne Grene, det er ikke reklame. Jeg har selv købt dem, og jeg kan da se, at den ene den er lige foldet rundt her. Vi gør lige sådan der. Så er den der. I sådan nogle forskellige kombinationer. Og jeg synes, de var super søde, så jeg blev nødt til lige at have dem. Og det tog jo ingen tid lige at sætte sig ned og flette dem. Men det er et godt tip derude. Det findes jo også i de her julestjerner, hvor man kan købe strimler over det hele. En sjov historie til det er faktisk, at jeg har den her vanvittigt kreative gudmor, som laver alt fra patchwork til ja, alt muligt andet. Og sådan er meget finurlig, eller ikke finurlig, men hun er sådan meget fingernem, hedder det. Og til hendes, jeg tror det var hendes 60-års fødselsdag, der tænkte vi som underholdning, der ville vi tage julestjerner med, så hende og hele hendes kreaklub, de kunne sidde og lave julestjerner. Og det er vi simpelthen blevet forbandet for, fordi at det kunne de simpelthen ikke, det kunne de simpelthen ikke greje, det der med, at man skulle, ja, folde og stikke igennem og vende rundt og sådan nogle ting. Så det er simpelthen det er sådan en ting, vi ikke taler om, fordi de aldrig nogensinde lært at lave de her julestjerner, så det er også lidt en joke. Men færdigkøbte er jo ikke nogen skam overhovedet. De er stammede, de er perfekte, de er helt lige, og der er ikke nogen problemer i forhold til at få dem flettet. Det kan nogle gange godt være en udfordring, når man sætter sig ned og skal klippe, at det jo faktisk skal være sådan forholdsvis spot on, så man får en fin og harmonisk og meget grafisk flot. Et flot julehjerte. Sværhedsgrad nummer 2. Det her er bare tilbage til mit afsnit fra juli, fordi jeg har den her dejlige julebog fyldt med julehjerter. Jeg købte den i den gamle by for mange år siden efterhånden.
Og jeg har faktisk lige været i den gamle by med Karin her sidste weekend, og det var... Jeg kan ikke udtale mig om det på forhånd, men jeg glæder mig helt vanvittigt her i fortiden til det fremtidige besøg i den gamle by. Men dengang, eller det der jo er så specielt ved den gamle by til jul, det er jo, at de pynter op til jul. Og det år, jeg var der for efterhånden mange år siden, det var med mine forældre i julemåneden, hvor de i den gamle by havde en udstilling omkring julehjertet. Og derfor så hang der jo forskellige julehjerter rundt omkring, og man kunne købe den her fantastiske bog. Jeg skal nok skrive et link nedenunder, eller skrive, hvad den hedder nedenunder. Men hvor der er mange, mange forskellige julehjerter, og i mange forskellige afskygninger, og det er, de bliver flettet på helt traditionel vis, men det er alt fra små lys, der er inde i, til grafiske mønstre, og ja, hvad hjertet begærer. Jeg har selv lavet to ranker, skulle jeg sige, men sådan to baner til min mor. Jeg tror, der er fem i hver, så jeg måske flettet 10 forskellige. Og nogle er mere sådan... der er sådan progression i forhold til sværhedsgrad. Nogle af dem er hammersvære, og man skal være spot on. Men det er også sjovt, en sjov udfordring et eller andet sted, når man sådan lige kaster sig ud i noget, som man jo egentlig godt kender. Og så er der sværhedsgrad nummer 3. Sværhedsgrad nummer 3, den har jeg ikke selv prøvet, men jeg sidder og beundrer det på sådan en ugentlig basis lige pt. Det er nemlig et dansk firma, som også var repræsenteret på Kreative Dage i år, som hedder Paper Matrix. Og jeg fandt dem inde på Instagram ved et tilfælde, men er sådan jævnligt ind at kigge, fordi jeg synes, at det er ret fint, det de laver. Paper Matrix, de har faktisk lige udgivet en bog om krammerhuse. Jeg kan lige lægge den ind her, så man kan se, hvordan den ser ud. Man kan købe den på deres hjemmeside, og jeg ved faktisk ikke, om man kan købe den andre steder. Men det, der er så fint ved det, det er, at man kan samtidig også købe papir, og jeg tror faktisk også, at man kan købe kits. Jeg har lavet mig fortælle af Anne Bryggers mand, det vil så sige, at jeg har fået det at vide via Karin, at det her det er så fint og stringent, at det faktisk er lidt svært sådan selv lige at skulle skære sig til de rette proportioner på det, man skal flette, fordi det simpelthen står så skarpt efterfølgende. De har lavet julehjerter, og se lige det her julehjerte, det er jo helt vanvittigt. De laver også balloner og stjerner og alt muligt andet, som hjertet kan begære, og det er de her grafiske mønstre og i nogle smukke, smukke farver, men også meget, meget højt niveau. Så det kan måske godt være en fordel, at man enten køber det som et kit, så man bare kan gå i gang med at flette det, eller at man er heldig at få fat i nogle af dem, som allerede er flettet, som man nogle gange kan købe ind på deres hjemmeside. En helt klar... Selvom jeg ikke har prøvet det, anbefaling herfra. Jeg synes, det er vanvittigt, vanvittigt smukt. Jeg synes, det er fantastisk med folk, der kan finde ud af det her. Annes mand er rigtig dygtig til at folde og flette. Så jeg er imponeret. Og på et eller andet tidspunkt kunne det jo godt være, at man skulle kaste sig ud i et forsøg med Paper Matrix's modeller. Det var alt, jeg havde for jer i dag. Bare lige ganske kort. Men jeg håber, I får en rigtig god dag derude og får flettet en masse julehjerter. Kan I have en rigtig dejlig dag. Hej.